Telefonen ringer her hos mig. En stemme siger, dags med dig. Gå med til fest, men jeg siger bare nej. Jeg venter Charlie. Charlie er min bedste ven, nummer et blandt alle mænd. Charlie kommer snart herhen. Jeg elsker ham, jeg bare ham Charlie. Så ringer det igen. Jeg kender mænd, mange mænd, men jeg ved ingen bedre end min kære Charlie. Charlie er så herlig, han er en god og kærlig mand. Charlie er så stor og stærk og fin, og han er den jeg elsker. Charlie, så tager jeg stikket af. For et par timer vil jeg have i fred med Charlie.